Jeg vil gerne bevise formlen for at beregne koordinaterne for en vektor projiceret til en anden vektor. Sætningen for beviset er egentlig meget enkelt. Det er bare, man kan sige, at b projiceret ned til a, altså ved vektor, det er lige med skalarproduktet af a og b, så det er vektor a gange vektor b. Det kan man så dividere med længden af vektor a i n, og gange det med vektor a. Ja, så er jeg jo ligesom nødt til at jeg skal bevise, hvorfor det hele fungerer. Og jeg så starter med at opstille de to vektorer, a og b, hvor vi så kan se, at jeg har valgt at lave en stiplet linje fra vektor b ned til vektor a. Og det er så det, vi kalder vektorprojektionen. Og hvis vi så kigger på vektor a, så kan vi se, at der er en ekstra vektor inde i, i vektor a, som så hedder b projiceret til a. Så har jeg lige lavet en lille ekstra hjælpevektor. Den har jeg valgt at kalde vektor c. Og det er egentlig for at vise, at vektor b det svarer til vektor b projiceret til a plus vektor c. Ja, så kan jeg jo ligesom gå videre. Og så har jeg valgt at skrive vektor b på a. Vi ved, at den er i forlængelse med vektor a, da den er samme retning. Så derfor har jeg så valgt at gøre vektor a til en enhedsvektor. Og det har jeg så gjort ved at dividere vektor a med dens egen længde. Og på den måde så ved vi ligesom, at vektor a divideret med længden af sig selv, det er jo 1. Så et eller andet tal skal vi have for at finde længden af vektor b på a. Yes, så går vi videre til at skulle finde skalarproduktet af vektor a og b. Det gør vi ved at skrive a gange b, og vi ved, at vi kan omskrive b. Så det hedder a gange b, altså de to vektorer a gange b, er lige med vektor a gange vektor b på vektor a plus c-vektoren. Vi ved, at man kan prikke vektorer med hinanden. I det her tilfælde så kan vi prikke vektor a med begge vektorer, så nu kommer det til at hedde vektor a gange vektor b på vektor a plus vektor a gange c. Så kan jeg se, at jeg har valgt at fjerne vektor a gange vektor c, og det er fordi, at de to vektorer de går ud med hinanden, og det betyder, at de er ortogonale, og det har vi lært fra sætning 2. Så nu ender vi på vektor a gange vektor b på vektor a. Ja, så rykker vi videre, og vi ved jo fra før, at man kan skrive b-vektoren på a-vektoren kan skrives som t gange a-vektoren divideret med længden af vektor a. Så det her er så sat op, så der kommer til nu står der a-vektoren gange t gange a-vektor divideret med længden af vektor a. Så ganger vi så vektor a ind med den anden vektor a, så der nu kommer til at stå t gange vektor a divideret med længden af vektor a. Og vi ved, hvis man prikker to vektorer med hinanden, så kommer det til at være vektor a i anden, så jeg har valgt at skrive t gange vektor a i anden divideret med vektor a. Ja, og det regner vi egentlig bare ud, så nu ved vi, at a gange b er lige med t gange længden af vektor a. Så nu isolerer jeg egentlig bare t, så t er lige med vektor a gange vektor b divideret med længden af vektor a. Så går jeg tilbage fra ligningen fra før, hvor vi ikke vidste, hvad t er, men nu har vi lige fundet ud af, hvad t var. Så det kan vi så omskrive til det her, at b er a, b projiceret på a er lige med a gange b-vektorerne divideret med længden af vektor a gange med vektor a divideret med længden af vektor a. Ja, så har vi egentlig bare fået beviset, når vi har ganget det sammen, at vektor b på vektor a er lige med vektor a gange vektor b divideret med længden af vektor a i anden gange med vektor a.